Og nu byder vi lytterne velkommen til underholdning fra ABC Teatret i København med Gita Nørby, Den Gyldenblonde, Ole Monti, Ulf Pilgaard, Jørgen Ry og Max Letts Orkester. Velkommen til Dirk Passer Show. Jeg tror, at jeg er glad for at se dem. Det ville have været afskyeligt at stå her fuldstændig alene. Jeg ved ikke, om du kan forestille, hvordan det ville have været. Prøv en gang, hvordan det ville lyde, hvis det for eksempel kun var mig selv, der stod her, når der blev sagt, og nu kommer Dirk Passer. Det ville have lyttet sådan her. Eller når der derefter blev sagt, og nu kommer Ulf Pilgaard. Sidder de ellers godt? Umuligt! Så er det et forkert teater, de er kommet i her i ABC. Her i ABC-teateret sidder man ikke godt. Stolene er så umalige, at det er ligesom at sidde på en høtyv. Den spidse ende. Det er det, der gør det så forbistret og optræde her. Man er nødt til at være god, hvis folk skal glemme, hvordan de har det i den anden ende. Jeg husker en gang, vi spillede Den Varme Enke. Den gik kun en aften, og der var en mand, der grinede. Hvad griner du af, spurgte jeg. Jo, sagde han, jeg griner af, jeg er den eneste, som har taget en pude med hjemmefra. Folk plejer desperat at kigge sig om efter noget blødt at sidde på. I virkeligheden så lever Claus Pag og sætte blød nuka i pausen. Nå, men ellers så kan jeg kan godt mærke det her krybende, mærkelige fornemmelse over, at jeg pludselig står midt jeg må sgu have nogen til at hjælpe mig. Der skulle vel ikke tilfældigvis være en ung skuespillerelev derude, som kan sige et par replikker. Hvad med Ulf Pilgaard for eksempel? Ja, nu kommer jeg. Mit navn er Pilgaard. Jeg tror stadig, han er med i Søndagsjournalen. Dag, Dirk. Det er rart at se dig, når det ikke kan være anderledes. Tænk, du er vokset rent kropsligt, hva'? Det er du sandelig også. På midten. Du har den fordel frem for mig, at du vokser ikke mere opad, altså. Kun ud til siderne. Antyder du dermed hårfint? Prøver du dermed sådan ligesom at puste ud over rampen, at jeg har lagt mig ud? Det kunne du aldrig falde mig ind. Jeg så, du kravlede op på en vægtautomat på hovedbanen i går. Og så var jeg selvfølgelig interesseret i at se, hvordan det gik. Og hvordan gik det så? Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved bare, det er første gang, jeg har set, der kom tre kort ud af automaten. Du behøver ikke at stå og smagsgenere mig med den vanøsitet, som jeg lider af lige nu. Det kan jeg godt fortælle dig. Det er ikke for at rette på dig, men det hedder altså nervøsitet. Hvad sagde jeg? Du sagde vanøsitet. Sagde jeg det? Ja, det gjorde du. Fordi jeg er så vanøs. Det må ganske simpelt være derfor. Jeg er nervøs. Det er det, jeg siger. Det er jeg også. Hold nu op. Hvad skal du være nervøs for? Du har jo mig ved din side. Ja, det er det, der gør mig nervøs. Hvorfor nu det? Du er så højt ravende. Tag dig nu sammen. Sig til dig selv. Hør nu, jeg siger til dig selv. Jeg er ikke nervøs. Jeg er ikke nervøs. Han er ikke nervøs. Hør nu her, kampdreng. Det er jo helt latterligt. Kan du give mig bare en god grund til, at det her show ikke skulle blive alle tiders show? Hvorfor stirrede du sådan på mig? Altså, forstår du, der er så store forventninger. Damen i Ismajeriet sagde, godmorgen, herr Passer. Nu er der kun to dage, vi skal høre den i radioen. Og kioskmanden sagde, goddag, herr Passer. Nu er der kun en dag, til vi skal høre den i radioen. Og grønthandleren sagde, vi glæder os til at få det overstået, herr Passer. Og når jeg så lukkede op for radioen, torsdagskoncerten byder på en dødssyg første opførelse af Malinovskis samlede værker i P-dur. Men på søndag skal vi høre Dirk Passer. Sagde han ikke noget om, at jeg var med? Nej, men da jeg drejede klokken på telefonen, så sagde damen 7:28:00. Dirk Passer kommer i radioen på søndag. 7:28:10. Desværre er Ulf Pilgaard også med.
sagde hun det, ja. Da jeg sejlede over med færgen Grenå Hundested, der sagde manden i højtaleren sådan her. Færgen er i havn om få minutter. Landgangen er i den modsatte side. Vi henstiller til bilisterne ikke at starte deres radioer, da man når som helst kan risikere at høre Dirch Passer. At vi nu skal give mikrofonen til Radioteatret, som vil opføre et kriminalstykke for os. Men for at lytterne kan være i den rette stemning, så må jeg bede dem om at rulle gardinerne for, rulle dem tæt for, så der ikke kommer den mindste smule lys ind, der skal være så tæt, at der heller ikke kommer lys ud. De kan eventuelt klistre aviser på ruderne udefra. Er det i orden? Tak for det. Og så slukker vi alt lys, først lysekronen, derefter lampetterne, så den lille lampe over klaveret, og den lille lampe under maleriet og Michael Anker. Må han klare pynten? Sådan! Derefter tager vi for en sikkerheds skyld hovedafbryderen, og den tænder vi igen, for ellers så kan vi ikke høre radioen. Og det er meget vigtigt ved et radiospil. Sluk også cigaretten. Vi kan ikke have, at der ligger noget og gløder. Nu skulle der være mørkt. Helt, helt mørkt. Godt. Så kan vi begynde. Radioteatret opfører nu Skriget i mørket. Et kriminalspil af Alfred Hotcakes. Det var Skriget i mørket. Et radiospil af Alfred Hotcakes. De medvirkende var Gita Nørby. Vi kender alle sammen den der med manden, der havde tabt sig så meget, så når han sprang i vandet, så kom der ingen ringe. Og kender vi alle sammen. Og når han tog en sweater på, så kunne man bruge ham som pivrenser. Men at Jørgen Ry skulle have de problemer, ja, det må han selv berette om. Jeg har lige været nede efter ananas. Jeg er på slankekur. Først prøvede jeg Jacobsens, altså bryggerens. Men den var for stærk. Jeg havde ikke været på den i mere end en uges tid, så slog den benene væk under mig. Men så hørte jeg om ananaskuren. Man skal bare trille en dåse ananas 30 gange om dagen op til 5. sal. Og så skal man trille den ned igen og se, hvem der kommer først. Og så skal man selvfølgelig holde sig fra mad og drikke og spiritus. Men man må godt fløjte en lille en af Carl Nielsen. Se, så er der det der med damer. Det skader sådan set ikke kuren med måde. Med måde. Der skal være tid til det der med at trille dåsen. Efterhånden er jeg blevet så slank, at på min nye pyjamas er der kun plads til én enkelt stribe. Da jeg kom på den der ananaskur, så knep det lidt med at sove. Og så gav jeg lægen mig et glas sovepiller, og så sagde han, det skulle være nok til 6 uger. 6 uger, sagde jeg. Så længe har jeg aldrig sovet. Nu, min ven, Hugo Børge, han er sluppet af med 160 pund.
Hans kone har nemlig lige forladt ham. Hugo Børge selv, han vejer 120 kilo uden tøj. Men det kostede ham altså også 100 lads i bøde. Han vejede sig nemlig inde på hovedbanegården. Det er egentlig skægt med ham, at han sover altid med åben mund. Det er fordi huden er så stram. Ja. Hver gang han lukker øjnene, så ryger munden op. Det eneste færdigsyede, han kan købe, det er og bliver en paraply. I sommer for eksempel, der var der en spejdertrop oppe i Hornsherred. De lå i telt i hans natskjorte. Nå, Hugo Børge har så mange dobbelthager, at han kan holde en hel perlekæde mellem hagerne, uden at der er snor i. Tænk, han har så mange dobbelthager, at når han tager sine tænder ud, så må han lægge et bogmærke i munden. For at ramme rigtigt, når de skal på plads igen. Men han dyrker nu lidt for lidt motion. Ja, han dyrker lidt vægtløftning. Det er hver gang han rejser sig op. Men nu skal de høre, det værste det er, når han skal stå af toget, så må han sige baglæns ud. Og når han så sidder og klemme i døren, så er der altid en eller anden idiot, der skal være hjælpsom. Og som skubber ham ind igen. Så han kører en hel del. Jeg har ellers tænkt at holde en lille pause i min ananaskur. Man bliver træt af ananas, når man ikke engang kan få et glas rød beder til. Og så skal man tøffe derudad på vandvognen. Nu, min læge, han sagde forleden, at jeg skulle spise et æble, hver gang jeg fik lyst til en spids. Hver gang, sagde jeg. Tror de virkelig, en mave kan tåle så meget en æblesyre? Lov mig i hvert fald, sagde han, at der ikke kommer spiritus på bordet. Det gør der ikke, sagde jeg. Det gør der ikke. Jeg er altid meget forsigtig, når jeg skænker. Nå, men nu drikker jeg altså te uden rom og kaffe uden cognac. Det er fandme en strid blanding. Hvis jeg kan holde den der ananaskur i 14 dage til, uden at få svip, så kan jeg tabe 10 kilo selv. Og tænk, så bliver jeg så tynd, at når jeg kommer hjem og har været lidt ude på ananassaft, så kan jeg smutte direkte ind gennem brevsprækken som tryksagsforsendelse, uden at Gurli Margrethe opdager det. Nå, jeg må hjem og trille. Det kan godt blive lidt ensformigt. Man føler sig også lidt dum, når man sådan triller en dose ananas op på 5. sal og ned igen 30 gange. Men det breder sig. Det breder sig. Forleden dag mødte jeg viseverden på trappen.
Jeg var på vej op med ananasen. Og han var på vej ned med en dåse fadøl. Så sagde jeg til ham, hvad fanden laver du? Så sagde han, det kan du ikke sige det. Jeg er på nedtrapning. Så satte vi os på et trin mellem tredje og fjerde sal. Og så drømte vi om brunede kartofler og rødkål med sovs. Og dertil en helt stegt pattegris. Men det går jo ikke, for undfærden skulle man få trillet sådan en op på femte sal. Af en eller anden grund, så er jeg skuespilleres privatliv altid uhyre interessant. Ugebladene skriver næsten ikke om andet, så der må jeg være et behov for det. Jeg har ikke noget imod, at der fortælles ting og sager om mig, hvis bare man holder sig nogenlunde til overdrivelsen. Og jeg vil gerne delagtiggøre lytterne i, hvordan for eksempel en ganske almindelig søndag formiddag kan formes af hjemme hos mig. Personerne er butleren Jørgen Ry, min kone Gitta Nørby, købmanden Ole Monty og papegøjen Max Let. Vi skruer tiden tilbage til sidste søndag. Uden for huset har fuglene travlt med at pikke hul i fuglebadet. Og indenfor står jeg under bruseren. Åh, hvilken morgen, så dejlig. Det bliver en underbar dag. Kan I godt holde op med at synge, Petersen? Jeg er færdig med brusebadet. OK. Hør, Petersen. Jeg ved ikke, hvor de køber sæbe, men den nye sæbe duer ikke. Den skummer over hovedet ikke. Har de taget et nyt stykke sæbe i skabet? Nej, det lå på et fad i køkkenet. Må jeg ønske hjertelig tillykke? Med hvad? De har netop vasket dem med en skrællet kartoffel. Skrællet kartoffel? Ja. Vil de påstå, at jeg har taget brusebad med en skrællet kartoffel? De har nu en hud, som står mandet fint til engelske bøffer. Så er det godt. Skaff heller lidt frokost. Straks, her. Ja. Åh, hvilken underbar morgen. Godmorgen, pappedreng. Åh, hvilken morgen, så dejligt. Det er fint, pappedreng. Jeg tror, at noget godt er på vej. Ja, der var noget godt på vej. Hun har lagt et æg. Store piger. Store piger. Godmorgen, fru Rigmor. Nå, vi er nok i humør i dag. Jeg hørte de sang. Ja, jeg synger altid, når Gashedan er i sigte. Nå, der er nu da et godt stykke igen. Hvorfor synger de før Gashedan? Der er ikke noget at synge om bagefter. Der er noget om dem. Godmorgen, Rigmor. Godmorgen, altså tidligt. Jamen, jeg er fri, jeg ved aflægge. Jeg har taget bad og alting. Petersen, hvad med lidt lunch? Det skal være med lidt lunch. Ja, tak. Vil du have noget med? Nej, tak, men jeg er ikke sulten. Du ser strålende ud. Ah, hvad med et lille morgenkys? Okay. Det var mærkeligt. Hvad er mærkeligt? Jeg sagde lige, at jeg ikke var sulten. Og nu er jeg pludselig syg efter en bagt kartoffel. Fru Rigmor, vi ja. Kan byde på den reneste kartoffel i byen. Ja,
herr Petersen, vent lidt, vent lidt. Hvad snakker I om? Ah, ikke noget, det var bare, nej ja. Kan I skal fortælle det? Her til morgen, da jeg tog bad, så havde vi en fejltagelse for en skrællet kartoffel med i bad i stedet for en stykke sæbe. Det kunne ske for hvem som helst. Ikke for Gustav Winkler, han er kartoffelekspert. Er han? Ja, han bor i Mosede. Okay, okay. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Kys mig, jeg er sulten. Så er det godt. Petersen, hvordan går det med frokosten? Fint, fint. Kaffen er varm. Hvad ellers kunne herskabet tænke sig? Ja, Petersen, lidt bacon og et spejl æg. Skalski, lidt bacon og et spejlet æg. Hvad er det for noget pjank? Hvorfor staver du det? Hvorfor siger du ikke lige ud, at du gerne vil have bacon og spejl? Sig det ikke. Vi staver det altid, forstår du? Papegøjen lægger et æg hver dag. Og hun vil blive skrubskør, hvis hun finder ud af, hvis AG det er, vi spejler. AG, AG. Er den ikke sød? AG, AG, AG. Hold så op med den larm! Hvad var det? Jeg er bange for, at det var det ristede brød. Der fløj forbi. Vi har fået toasteren fra et amerikansk overskudslager. Petersen, helt med kaffekanden. Nå, nu er der nogen med bagdøren. Jeg tager den selv. Nej, det er jo købmand Jensen. Goddag. Hvad vil de på en søndag? Ja, jeg synes lige, jeg vil komme forbi med denne her dåse Xiam Yong Ping suppe, som de glemte i går. En hvad for en? Xiam Yong Ping suppe. Jeg tror, jeg har sagt det før. Det hedder ikke Xiam Yong Ping. Det hedder Champignon. Ja, så. Ja. Det er jo meget enkelt. Jensen, hvad består suppen af? Ja, hvad består den af? Det ved jeg ikke. Der er jo altså først en dåse udenom, ikke? Ja. Og så er der... vil de have alle de forskellige ingredienser? Det hedder ikke ingredienser, det hedder ingredienser. Nå, ja, men lad mig så høre dem alle sammen. Ja, der er vel vand og krydderier og mel og champignons. Ja, der var den jo, der var den jo. Købmand Jensen, bravo. Og må vi så høre en gang til. Ingredienser. Ikke ingredienser. Jeg prøver at få den til at sige champignon. Champignon. Næste gang, så synes jeg hellere, at de skulle bede om hønsekødsuppe. Det er nemmere. Farvel. Hvem var det? Ja, det var købmanden. Han irriterer mig altid. Han siger altid champignon i stedet for champignon. Må jeg nu sige, den dåse? Må hovse, vend nu lidt. Han har ret. Hvem har ret? Ja, købmand Jensen. Se, hvad der står her på dåsen. Ægte Xiam Yong Ping-suppe, fremstillet på Xiam Yong Ping-fabrikken og opkaldt efter den kinesiske kok, Mr. Xiam Yong Ping, må ikke forveksles med champignonsuppe, der indeholder helt andre ingredienser. Jeg tror ikke på det! Jeg tror, han har fået trykt en etikette til sine dåser, bare fordi han ikke kan sige champignon! Han er skør! Der er kun én måde, vi kan finde ud af, om han er sindssyg på. Hvordan? Spørg ham, og han går i brusebad med en skrællet kartoffel. Ja, men så vil jeg da gerne bede Poul Sabro om at komme ind på tribunen. Ja, tak skal du have. Der er dækket op til dig. Hej, det er søndagsnisser. Jeg har aldrig følt mig så tryg som i denne weekend. Eva Gredal er forsvarsminister. Og Dirk er blevet løsgænger. Det er jeg også selv. Jeg har endnu ikke ladet mig lokke af det her nye parti, Pensionistpartiet. Jeg ved ikke, deres formål må være at få hele regeringen pensioneret en dag. Men der er nogle af dem, jeg godt vil have siddende lidt endnu. Socialdemokraterne er flinke over for pensionisterne.
Der var en socialdemokrat, han er valgt her på Frederiksberg, og hedder forresten Albertsen. Han har anbefalet alle pensionister at lade sig skille og leve papirløst. Det er jo betalelse for den. Jeg har en ven. Han lever papirløst med en kone i København, og har en anden på papegøjeplader i Aalborg. Jeg er så gammel, at hver morgen får jeg bærlingeren på sengen. Og først når jeg har løbet dødsannoncerne igennem og set, at mit navn ikke er imellem, så står jeg op. De dage, hvor typograferne strækker, der får jeg en ekstra liggedag. Det er jo rørende at tænke sig, at den sidste søndag før jul, der sidder det ganske land, bænket meget hyggeligt i deres små julesmykkede hjem, om den kære gamle radio. Det var sådan, vi andre havde det i 50'erne. Alle anså fjernsyn for umuligt. Her er der ikke sket nogen forandring. Men det har været et slemt juleræs. Der er folk, der tog til London for at købe bløde gaver, og der er nogen, der tog til Flensborg for at købe våde varer. Og man har hørt her, det kan man se i blande, der er ikke en, der har købt en gås eller en kalkun. Hvad fanden skulle de også med den? De skal jo ned til Gran Canaria til grisefest i juledagene. Det eneste, jeg har brug for, det er et mavepulver. Se, jeg stod i julekø herhjemme. Jeg har ikke rejst. Og det var mellem lutter gæstearbejdere, for der var ikke andre, der var blevet her i landet. Jeg stod mellem jugoslaver og tyrker, og der var også svensker imellem. Jeg kom til at træde et par nordkoreanere over tæerne. Det skaffede mig en karton cigaretter. Men lidt senere var jeg inde i en slagterbutik, sammen med en kvindelig gæstearbejder. Hun var meget smuk, det var en jugoslavine. Men hun havde meget besvær med at gøre sig forståelig over for slagteren. Han kunne ikke forstå, hvad hun ville have. Så pludselig så tog hun skoene af, og så tog hun strømperne af, og så pegede hun på sine små lyserøde grisetæer, og så forstod han, hvad hun ville have. Det fik hun også. Jeg vil gerne derinde en dag, når hun skal have lammebryst. Nu er det jo julesindet, som sagt, der har grebet alle. Bankerne har sat låneloftet lidt ned, så man kan låne lidt hyppigere. Og der er en sparekasse, der er udnævnt anker til sparegris. Det synes jeg er meget venligt. Vi andre kan jo ikke spare. Regeringen har taget ved øre fra os. Men tankerne er jo meget smuk. Nu kan man sige om anker, hvad man vil. Men vejret, det var bedre under Hartling. Det var godt, vi fik prisstop. For alt det er blevet så dyrt. Aviserne er i dag blevet så dyre, at det kan betale sig at købe 4 røde glistrupper. Det er Bornholmer uden hoved. Og og så kan man læse, hvad der står på indpakningspapiret. Vi lever jo i et mandssamfund. Vi kalder det fædrelandet, men vi kan ikke klare os uden mødrehjælpen. Nu har jeg selv, jeg har lettet Victoria arbejde ved ikke at være så meget hjemme i juletiden. Mændene går jo meget til julefrokost. Det er meget hyggeligt. Og jeg sagde også, at jeg en dag, da der var et firma, der ønskede mig til en julefest. Og jeg skulle også tale ved den anledning. Jeg var så lidt sindig, at jeg sluttede med at sige, personale leve. Så var der en, der råbte nede fra baggrunden. Af hvad? Sådan kan man jo altid blive generet pludselig. Jeg hørte også forleden, du har det jo så mange nye moralprofeter inde på Christiansborg, der rejser rundt og taler om moral og antisex og alt, hvad de nu kan finde på. Jeg tror, det var en fodermester, der talte for nylig i Jylland. Ja, han talte op over i Jylland, og der begyndte han også at bandlyse disse frygtelige forhold, vi levede under. Og så sagde han sådan rent kontant, en times glæde kan ikke opveje et langt livs skam. Så er der en, der er op dernede fra forsamlingen. Hvordan får du det til at vare en time? Vi hygger jo alle.
om vores kære i julen. Og vi vil gerne samles med dem alle sammen. Og det ville Anker også. Han ville lave et juletræ for hele forlisfamilien. Selv ville Anker have et lille træ. Men det ville Erdrag ikke have. Han ville have et stort, for skulle han bukke sig for at nå, hvad der var i kurvene, så måtte det være stort. Så sagde Hans Møller, der skal ikke være noget i kurvene. Det er ikke meningen. Der skal kun være fehår og englebasser, og så en stjerne i toppen. Og så måtte brødrene Bavnsgaard til at save foden til. Og Bernhard, han savede så meget, at den kom til at hælde til den ene side, og Hilmar savede til den anden side, så kom til at hælde til den anden side. Da det hældede tilstrækkeligt til højre, så sprang Slytter til. Så ville han godt være med til at gå rundt om det, men de kunne alligevel ikke strække, de var for få endnu. Og det fik Lemborn ondt af, så sprang han til, og han tog sin sommerfugl Ellen Winter med, og sagde, træk hende med rundt om juletræet, og hun trak en knaller, og det kastede hun i hovedet på Hartling, og så blev det alligevel jul for Anker. Ja, han kan jo. Den gyldenblonde. Han har også været med i gamet længe. Der er nogen, der siger, at han har kendt Madame Butterfly som larve. Alle læser horoskoper. Også dem, som ikke tror på dem. Vi har bestemt os til at undersøge, om der virkelig er noget om dem. Vi har kigget lidt på, hvilke mennesketyper, der gemmer sig under stjernetegnene. Og så har vi inviteret to repræsentanter fra disse tegn her ind, så vi kan prøve at se, om der er noget om det. Vi skal først se på tvillingerne. Den, der er født i tvillingernes tegn, er meget følelsesbetonet, skifter hurtigt fra den ene sindstemning til den anden, fra sorg til lykke på få øjeblikke. En tvilling kan ikke bestemme sig, har en splittet personlighed. I dette tilfælde, hvor det er en kvinde, ønsker hun det ene øjeblik at være en forbryder, det næste nonne. Ej, kom jeg for sent? Nej, lige til tiden. Ej, jeg er så travlt. Banket på? Nej. Ida, undskyld. Kom ind. Goddag. Kom, de glæder mig så meget, de vil se mig. Må jeg spørge om deres navn? Det må de gerne. Hvad hedder de der? Annelise. Annelise. Kald mig bare Anne. Anne? Nej. Kald mig Lise. Okay, Lise. Nej, jeg vil nærmere eftertanke. Kald mig bare Annelise. Hvorfor nu det? Hvad hedder jeg? Og hvor bor de? Det kunne de lige vide. Jeg giver dem min adresse. Og før jeg ved det, så står de i natten lang og banker på min gadedør og forlanger at komme ind. Og hvis jeg lukker dem ind, så kaster de dem over mig, og jeg kender deres type hjælp. Hvorfor råber de om hjælp? Det er bare min lynlås, der er gået op i ryggen. Gider de give den et hiv? Ja, det vil jeg gerne. Tak. Mange tak. Har de det bedre nu? Ja, det har hun. Hvorfor spørger de? Ja, jeg ved ikke rigtigt, men så kunne jeg også gå videre med et par spørgsmål. Spørg endelig. Der er ikke det spørgsmål i verden, jeg ikke kan svare på. Vil I ikke sidde? Det ved jeg ikke. Hvorfor skal man altid træffe afgørelser? I vil altid afgøre. Alle disse krav, der ustandigt stilles til en stakkels ensom forsvarsløs kvinde. De er gift. Det kan de bande på. Ægteskab er ikke noget for mig. Mænd bliver så dominerende. Aldrig så snart er man gift, før de insisterer på at få at vide, hvad man går ud med. Ej, det er der måske noget om. De er forresten meget tiltalende. Er de gift? Nej, ikke rigtigt. For tiden. Er de helt vild med mig? Jeg ved ikke rigtigt. Det her er vist ikke lige tiden til at drykke tiden på den. Tiden er rigtigt, det siger mig straks afsted, for jeg er for rygen travlt. Jeg er piskende for rygen og sindigt travlt. Med hvad? Der er ikke noget særligt, men vi må absolut ses i morgen. Nej, det går ikke, der skal til karate, men i overmorgen. Ja, det kan ikke være længere til i overmorgen på den anden side. Jeg kender den jo dårligt nok. Nej, måske skulle jeg hellere nøjes med at gemme det, min erindring, som de står der fortabt. Ensomt længselsfulde. Jeg skal aldrig glemme dem. Deres navn vil for evigt være ristet ind i mit hjerte her.
Hvor var det nu, de hed? Astrologerne hævder, at det, som man er født i tyrens tegn, er man stædig. Tyrene hader forandringer, de er bange for at møde nye mennesker, de er musikalske, de har sans for humor, men de er først og fremmest stædige og enrådige. Må vi bede tyren om at komme ind? Nej! Er det vores tyr? Ja! Så kom der ind og sig goddag. Nej! Hvorfor ikke? Jeg vil ikke! Hør nu her, vi kan da ikke snakke sammen på den måde, vel? Højo! Ja, det virker lidt fjollet. Jeg mener, jeg kan jo ikke stå her og råbe spørgsmål, og de kan stå derude og råbe svar. De kan jo ikke høre, hvad jeg siger, jeg kan ikke høre, hvad de siger. Det er da temmelig fjollet, synes de ikke? Hvad? Han er min sanden stædig. Jeg er vel nok stædig. Hvad hedder de? Peter Fjern. Peter Fjern? Fortæl mig noget om mig selv, det er derfor, jeg er her. Hæb lidt. De er temmelig enrådige. Det stemmer. Og musikalsk? Nej, det var skægt, det passer på en prik. Jeg skriver sange. Mm-hmm, ja så? Jeg har skrevet 200 sange. Nå da. I morges. Her er en, de med garanti vil fløjte med på. Mm. Du er min skat, du er min tøs. For din skyld gik jeg rundt og frøs. Fløjter de med? Ikke endnu. Den hedder forår ved Hornbæk. Vil I høre den igen? Nej, tak. Du er min skat, du er min tøs. Hold op! Jeg nægter at være med til det her. Hvis de ikke kommer ind, så må jeg sige farvel. Farvel. Kom nu ind og sig goddag. Det kan jeg da godt. Fint. Kom så herind. Men jeg vil ikke. Søndag, det er jo sådan en rigtig museumsdag. Og vi byder dem velkommen i vores sketchmuseum. Omkring et rygebord sidder de fire gamle skolekammerater, og de bliver spillet biskoppen Ole Monti, hovedkasseren Ulf Pilgaard, afholdspræsidenten Dirk Passer, forlagsdirektøren Gitta Nørby. Man er lige kommet ind fra middagen i et tilstødende værelse, mens stuepigen skænker op i mokkerkopperne, dampes der i mæt tilfredshed på de nytændte cigarer. Ja, tak, så var der ikke mere, Marie. Åh, det var da en herlig middag, Axel. Det var jo... Jamen, Det glæder mig, at maden smagte her. Ja, og en aldeles fortræffelig mokka. Men det bedste af det hele er nu alligevel selve ideen med at invitere os fire gamle skolekammerater sammen her i din hyggelige hjem. Kære Axel! Tanken var jo nærliggende, min ven. I dag for 35 år siden forlod vi skolen, og det synes jeg burde fejres. Særlige betragtninger er, at vi ikke har set alt for meget til hinanden i de forløbne år. Nej, skønt vi dengang hang sammen som ære. Ja, det kan du også sige. Du må spise frikvarteret. Ja, og huden, der røg i matematik. Du kan stinkbombe op i makrosanen på frøken Mathisen. Men ved I hvad? Det jeg bedst husker, det er rektors ord til afslutningsfesten. I dag træder I ud i livet, sagde han, og det vil sikkert gå jer godt. Jeg er overbevist om, at I vil drive det vidt alle sammen, undtagen, og så pegede han på os. Ja, fire. For dig, Asta, lærede jeg den dybeste bekymring, og I tre bøllefrø, I bliver aldrig til noget. Jamen, det er svært.
Og her sidder vi så endda 35 år efter. Ja, du som hovedkasserer i en af landets største banker, du som forlagsdirektør med diplom ridderkors, og du som præsident for Skandinaviens forenede afholdssammenslutning. Ja. Og du selv som biskop. Ja, og jeg som biskop, ja, ja. Ja, man kan vist godt sige uden at overdrive, at bøllefrøene har klaret sig ganske pænt. Ja, naturligvis er vi jo derfor ikke engle, nogen af os. Nej, hvem her i verden er det? Hver menneske har sine fejl, sine skavanker, sine små svagheder. Jeg for eksempel. Nå nej, nej, nej. Har du en lille svaghed? Jamen, der står høre, gamle ven. Fortæl. Oh, ja, herregud, vi er lige snuttet kreds. Har ingen, der lytter. Kom nu. Ja, kom nu. Ingen, der lytter. Nej. Nå ja. Mellem venner i al fortrolighed. Jeg elsker faktisk at få en lille en. Som forkæmper for afholdssagen kan man jo ikke tillade sig den slags. Det ville være en katastrofe, hvis det kom ud. Men en gang imellem, så kan jeg ikke styre mig. Så napper jeg en bus ud til Amager. Der ligger en beværtning, hvor ingen kender mig. Og der sidder jeg ærligt talt og dypper posthornet ganske gevaldigt. Det siger jeg. Ja, det gør jeg virkelig. Forleden nåede jeg op på 22 små dyng våde strattenryber, før de smed mig ud. Nej, ja, men så kan jeg jo også godt, altså inden for disse fire vægge, tilstå, at jeg også har en lille last. Min eneste. Men den er til gengæld af en sådan karakter, at hvis kirkeministeriet kommer under vejr med den, eller min hustru, så er der kun én ting at gøre. Ha' den på ud af døren og afsted til tanger. Jamen, hvad i alverden er det for en last? Ja, altså, strengt fortroligt i dybeste diskretion. Det er kvinder. Jeg er en snikmund efter kvinder, husassistenter, fraskilte fruer, unge velskabte enker, alt har interesse her. Og jeg besøger de små dununger så ofte min tid tillader det. Og det tillader den mig ofte. Til for satan. Jeg har tre børn i Gentofte, skolesøgende, og i går gav den tvillinger i Helgolandsgade. Men ikke mine ord i den vejen. Ja, når det nu ligger sådan med jer to, så må jeg vel også indrømme, at jeg har min lille svaghed, som bestyrelsen i banken gudskelov ikke kender. Ved I, hvad jeg er? Nej. En spillefugl. En vaskeægte, uhelbredelig spillefugl. Jeg spiller på galopbanen, jeg spiller på travbanen, jeg spiller på duer. Og hver gang med kolossale tab. Den forsøger jeg så at rette op ved rouletten. I de sidste tre år har jeg været 12 gange i Monte Carlo. Mit underskud ligger for øjeblikket på mellem 600.000 og 700.000 kroner. Heraf var de 40 kroner mine egne. Ja. Resten mangler på forskellige kundekonti i banken. Men det er som sagt mellem os, for hvis revisionen fik det at vide, så kunne jeg godt skrive hjem efter min mosters penge, som jeg for øvrigt for længst har sat til på duerne. Ja, men så må det vel omsider være din tur, min ven. Nej. Ja, du har vel også en lille svaghed. Jo. Nej. Den vil jeg meget nødig i omtale. Hvis I endelig vil vide det. Jeg
elsker at løbe med sladder. Vi har vel næsten opbrugt vores tid, men vi vil gerne lige slutte af med en lille bitte afdeling, som vi kalder for Brokkassen. Jeg ved ikke, hvad det hedder ude i landet, men blandt skuespillere, der hedder det, at man fyrer en brok af, hvis man kommer med en vittighed, for eksempel som... Altså, man kan for eksempel starte med at sige, hvad den højeste form for distraktion er, det må vel være, når en mand går på toilettet og knapper vesten op, trækker slipset frem og tisser i bukserne. Bare lige for at starte, ikke? Så var der manden, der kom op i en bus. Og da han havde betalt chaufføren, så tog han sit glasøje ud og kastede det op i luften. Hvorfor i alverden gør de det, spurgte chaufføren. Jo, sagde manden, jeg ser bare efter, om der er nogle pladser nede bagi. For nylig var jeg en tur i Aarhus, og jeg skulle have et hotelværelse. Jeg kommer ind og opdager, der er kongres i hele byen. Der var ikke et værelse at få. Og jeg sagde til portieren, er det virkelig helt umuligt? Kan det ikke skaffe mig bare et enkelt lille hummer? Nej, der er ikke noget at gøre. Desværre, der er udsolgt. Der er ikke nogen værelser. Få! Så. Nå, sagde jeg så. Hvad nu, hvis for eksempel det var dronning Margrethe, der pludselig var kommet i dette øjeblik, vi havde et værelse. Efter en lille pause sagde han, at ja, jeg må jo indrømme, så vil jeg nok tro, at jeg kunne fremtrylle et værelse. Og så var det, at jeg sagde, at jamen, så stik mig hendes, for jeg ved selvfølgeligvis, at hun ikke kommer i dag. En herre kommer ind på et apotek, og siger, jeg vil gerne have noget stryknin. Så siger provisoren, stryknin? Hvad i alverden skal de bruge det til? Det er til min svigermor. Jamen, har de recept? Nej, men jeg har et billede af hende. To landstrygere, som har kendt hinanden i mange år. Den ene er sådan en lidt lemmedasker-type, og den anden er en lille bestemt en. De beslutter sig til at gå ned igennem Europa, og det gør de. Og de når helt ned til Spanien og standser op foran et kloster dernede. Og så siger lemmeren... Jeg kalder ham for Jack. Så siger han, nu kunne jeg godt tænke mig det store kolde bord med øl og brændevin og hvad dertil hører. Og så siger den lille bestemte, nej, det gider jeg sgu ikke i den varme. Så går der lidt, så siger lemmeren igen. Nej, jamen, så kunne jeg for godt tænke mig noget kaffe og noget konjak og sådan, hvad det er, jeg hører til. Og så siger den lille, nej, det gider jeg sgu ikke i den varme. Så går der lidt, så siger lemmeren igen. Jamen, så kunne jeg i hvert fald tænke mig at knuse ruderne ind til det kloster der. Og gå ind og nedlægge alle nonnerne. Og så siger den lille, nej, det gider jeg sgu ikke i den varme. Hvorpå? Vinduet på anden sal går op i klostret. Priorinden stikker hovedet ud og siger, sig mig engang, er den hele tiden ham den lille, der skal bestemme?
julestemning. Amalienborg. To garder står der, strunke og stive, som så nogle garder jo kan finde på at stå. Inde fra dronningens baghave kommer der et lille vævert egernpar op over muren, ned, slår en runde ud på pladsen, hopper frem foran den ene garder. Og efter et par minutter, så spacerer de op i hver sit bukseben på ham. Tænk på, det er julestemning, ikke? Da der er gået lidt, så hører man en lille stemme sige: skal vi knække dem nu, eller skal vi vente til jul? Jeg hører, at du traf din hustru på et karneval. Hvor romantisk. Nå, det ved jeg ikke. Jeg troede, hun sad derhjemme og passede børnene. Jeg var ude med et par siamesiske tvillinger i går. Nå, og hvad fik du noget ud af det, Ulf? Både ja og nej. Til sidst var de i hvert fald så trætte, så de ikke kunne hænge sammen. Jeg mødte en af mine venner på gaden forleden dag. Han kom gående med en lille dreng på en 4-5 år ved hånden. Så siger jeg: nå, er det så din mindste? Nej, nej, siger han. Vi får en om året. Det er hvert år, når vi har haft hovedrengøring, så hun får træt til at gøre modstand. Så var der præsten, der som hobby havde lerdueskydning. Da han kom ind i klubben, så kom han til at stå ved siden af en mand, der var kendt for sine frygtelige kraftudtryk. Der røg en lerdue op, og manden skød efter den, ramte ved siden af, og sagde: satans også en forbier. Så sagde præsten: ho ho, min gode mand, hvis de taler på den måde, så ender det med, at Guds vredes lyn vil ramme dem. Nå, det må de meget undskylde, sagde manden. Det må de meget undskylde. Den næste lerdue røg op, manden skød efter den, ramte ved siden af, og sagde: satans også en forbier. Der skød pludselig et kæmpe lyn ned og dræbte præsten. Det samme lød der en røst fra himlen, der sagde: satans også en forbier. Jeg har sørme ikke glemt, at jeg er blevet bedt om at bringe en efterlysning af ejeren til en vogn. Og det er nummer AE 5931004796220831544. Vognen blev fjernet, da nummerpladen blokerer gaden. Kan vi komme igen? Med 4 A, B, C. Så luk op om min mor.